Hej, velkommen til Regnskabsrubrikanten. Mit navn er Allan Bernhardt, og jeg er registreret revisor og partner. Regnskabsrubrikanten er et traditionelt lille revisionsfirma, som har udviklet et unikt koncept målrettet små virksomheder. Vi tilbyder traditionelle revisorydelser, såsom udarbejdelse af regnskaber, udarbejdelse af selvangivelser osv. Vi gør det bare til faste priser. Det vil sige, at du ved præcis, hvad det kommer til at koste, inden vi går i gang, så ingen overraskelser der. Vi har et samarbejde med selvstændige bogholdere rundt omkring i hele landet, og tanken er, at du har din primære kontakt med dine bogholdere. Når I så skønner, at det er relevant, så kan vi så komme på banen, typisk i forbindelse med udarbejdelse af årsregnskabet. Geografisk der er vi placeret på en mark i det midtjyske, så kommunikationen foregår som udgangspunkt per mail eller telefonisk eller via Skype. Fremsendelse af regnskaber osv. og også underskrifter af, den klarer vi elektronisk, så det kører hurtigt og nemt. Skulle du være interesseret i et tilbud, ganske uforpligtende, et fastpristilbud, så kontakt os eller lad din bogholder kontakte os, så vender vi tilbage til jer med et godt tilbud. Vi håber at høre fra jer. Hej.